Det er også et godt spørgsmål, som vi får ret ofte. Og der er to ting i det. Det ene er elektroderne. Der er en saltvandsgel, og hvis den hænger i frostgrader, så fryser den til og bliver stiv og kan ikke klæbe til huden. Så derfor er det super vigtigt, at den bliver holdt i et frostfrit miljø. Det er på de fleste hjerte, der starter ned til 0 grader, og det er rigtig fint. Det andet element i det, det er batteriet, som du nok kender det fra din iPhone eller din Android-telefon. Så hvis du er ude en vinterdag, så har påvirket det batteriet helt vildt meget. Så derfor, hvis den hænger ude, og der er frostgrader, så kan vi ikke garantere det batteriets levetid. Så sørg for, hvis din hjertestarter skal være udenfor, så få et varmeskab. Der er rigtig mange forskellige modeller, og nogle er almindelige også fornuftige priser, hvor at du kan koble den direkte til strømnettet, og så kan den blive opbevaret korrekt hele året rundt.